Jeg har lavet en film, der er lige over grænsen til at vise her på TV. Den har det hele. Action. Masser af nøgne piger. Og så har den det, du tænder allermest på. Gode tilbud på hårde hvidevarer. Jeg har lagt filmen på Fleggaard.dk. Rigtig god fornøjelse. På Fleggaard.dk kan du også bestille en 42-tommer Samsung-fladskærm for kun 3.999. Eller hvad med at besøge en af vores grænsebutikker, hvor du for eksempel kan få 24 dejlige Tuborg julebryg for kun 59,95. Fleggaard. Lige over grænsen.